ind og spille paddle, Benjamin. Yes. Shit, Markus og Rune, de er en anden allerede. De gik ind ud af os. De kunne simpelthen ikke vente. Det gjorde de ikke, men altså. Så nu skal vi spille paddle. Ja. Det gik jo super fint. Så blev vi færdige med at spille paddle, Benjamin. Ja. Jeg skulle stadig blive, for jeg faldt. Og Benjamin, han er fucking spasser. Han kan ikke finde ud af at spille badmintontennis. Vi spiller heller ikke badminton. Altså, jeg spiller badminton. Nå. Okay. Men hvad skal vi nu? Vi skal tage prank Markus. Vi pranker Markus nu. Så. Okay, så vi har tænkt os at prank Markus igen ved at få ham til at gå ud med en panddåse og så smide den ud. Og så mens han er ude ved skraldespanden, så kører vi bare væk fra ham. Markus, skal du lige smide den her panddåse ud, please? Nej, fordi jeg bliver pranket, og så kører jeg væk fra mig. Nej! Hvis du kører fra mig, ikke også? Så skal du sende mig de 2 kroner for tidligere. Ja. Det kommer jeg ikke til. Okay, ja, vi pranker Markus nu, og så trækker vi den, så rækker vi hovedkendt. Det var sgu da en skraldespand med fagværk om. Så er vi kører. Bare træk. Det synes jeg, det var underholdende. Altså, hvad fanden er det på det her? Jeg ved ikke engang, vi må køre her. Markus har sendt mig en anmodning på 2 kroner. Privat område. Ja, fuck. Fuck, vi kører et mærkeligt sted. Fuck, der er klukket inde. Ja. Der måtte vi ikke være. Fuck. Hvor fuck kan vi holde inde? Jeg skal ikke køre ind, og sådan, når hun så kommer hen, så bare køre igen. Jo. Sommer sol. Han sidder der til. Jeg sidder selv bare der. Jeg ved godt, du bare kigge op. Men vi kører med 2 kroner aftalen. Jeg gider ikke sætte den 2 kroner. Og jeg vil lige sige, inden vi starter, det var overhovedet ikke min idé. Det var kun din idé. Hvordan var det? Hvordan var det? Du skal sende mig 2 kroner. Nej. Sendte du mig ikke også en anmodning? Nej, du skal lige den her ud. Nej, Emil! Nej. Benjamin. Du har ikke fucking givet en panden tilbage. Din fucking idiot. Og vi kan ikke komme ind igen, Benjamin. Der er jo en kode til døren, og den virker kun kl. 22. Du er en fucking tyv, Benjamin. Det er Nej, du er en tyv. Du er en tyv, men bare det, tror jeg. Fy for helvede. Jeg siger bare, det er gammel. Du er ikke kommet med ind. Nej, kan ikke bare lægge den over på skraldespanden? Kan du ikke bare lægge den på bordet? Bare læg den på bordet. Ja, bare læg. Synes du ikke snart også, det er ret kedeligt at pranke mig ved at køre væk fra mig? I to er begge to nogle fucking overhuller. Jeg sagde til ham, at det ville være en dårlig idé, fordi han vidste, at han ville gøre mere. Du skal ikke sige det til mig. Men du var med til det. Du sagde, at jeg skulle. Ja, selvfølgelig var jeg det. Okay, så den her del af vloggen bliver simpelthen nødt til at voice over, for den giver ingen mening. For eksempel her så Benjamin narkoman. Så kom vi til Rusgaard Center, hvor vi lige pludselig spottede en, der troede, han var H.C. Andersen. Her kommer vi med alle eventyr. Oplagt som jer. Nej, det er ikke det der. Og så skulle Bartom lige prøve på at være sjov. Fire in the hole. When I Mexican, just coming fire out of my hole. Og som I nok kan se, så var vi alle sammen færdige at grine. Vi fik os noget mad, og så smuttede vi videre. Og så følte Markus lige pludselig bare for at sige hej. Hej. Yes. Så skulle Markus lige fortælle noget. Vi er 3 meter oppe i luften, og jeg er ved at skide i bukserne, fordi jeg kan ikke så godt lide det.
Vi er lige i en båd. Nej, ja, vi er i en båd. Prøv det overveje. I har lige sagt, at vi er 3 meter op i luften inde i en båd. Det giver bare overhovedet ikke mening. Fuck den stige, der var nøjere. Jeg sværger, den bevæger sig fucking meget. Ja, man. Og så besluttede Benjamin og Markus sig for at stå og diskutere om den der stige. Spænd fast, så forventer jeg. Jeg sagde jo ikke, du må spænde fast. Det sagde du. Du sagde, du må spænde fast. Jeg sagde, jeg holder fast. Nej, du sagde, det var spændt. Og imens de skulle tage videre, og skulle bare lige åbne nogle trøjer. Jeg skal prøve fodboldtrøjer. Nej, nipples. Det er en ret fed trøje. Hvordan lugtede Det lugter lidt lort. Så hvad giver? Er det godt? Det er godt, den ser fin ud. Det lugter lidt lort, men... Det passer fint. Godt pas. Og Aubameyang. Aubameyang. Jeg skulle lige til at sige det. Fuck, den er stilet. Okay. Og det er også gammel. Er det en hetero? Nej. Er det Er det en hetero-trøje, eller? Det føles meget bedre. Fuck, den så fed ud. Du skal bare være med lidt pose. Fuck, den er fed. Og de der Jeg er glad. Det er dagen efter i dag, og vi skulle faktisk rigtig have været nede og hjælpe med Rones båd igen. Men det regnet, så... Så gør det faktisk lige nu, men ja. Ja. Så endte det med at regne, og så kunne vi ikke gøre det alligevel, fordi det var sådan noget med at male den op. Ja. Så det kunne vi ikke. Og så blev vi så enige om, så tager vi sgu bare i biografen i stedet for. Så nu skal vi ind og se. Den nye Ghostbusters. Yes, vi vil se sende i toget, når jeg optager senere. Flashback. Vi var her også tidligere. Fuck, det er at de skal stå og snæve hinanden helt i jorden på stationen. Altså, hun lå. Hun var ved at dø. Altså, hun blev kvalt i tungen. Hvor stresser du? Der er nu meget rav på dig, fedt. Lige ved det, så var det med vennerne i byen. Og så videre. Hvad laver du? Jeg røver min knæskal. I en lidt bæk. Ja, i lidt bæk. Vi er på vej hen til Rosengårdscenteret. Vi er på vej hjem og se Ghostbusters. Så, Benjamin, det var faktisk 100% flashback til tidligere i vloggen. Det er præcis det, der skete i går. Jeg bare hører folk, der skyder. Ja, det er lidt. Jeg skal bip i hver eneste vlog. Det er utroligt. Nu skal vi ind og se film. Vi skal ind og se Ghostbusters. Og så vender vi tilbage til jer, når vi har set filmen. Nu har vi set filmen. Det var meget fint. Ja, det var... Jeg vil bare lige pointere, at hvis vi ikke skulle stå her nu, så havde vi noget af den netbane, der kører der. Nu skal vi vente 10 minutter på en ny. Ja, vi skal alligevel på Mac. Ja, lige Nå, jeg skulle det. Ja. Benjamin, nu vil du gerne vurdere den. Hvad vil du vurdere den? Jeg tror, jeg vil vurdere den måske en 6 ud af 10. Altså, jeg synes, det er en 8'er. En 5'er. Og jeg synes også, det var sådan en 7'er eller sådan noget. Så jeg fik simpelthen en deal, hvor jeg kunne få 2 dips på McDonald's for 7 kroner. Og så havde jeg lige point til, at jeg kunne få mig sådan en dobbelt cheeseburger her. Så nu tænker jeg, at jeg putter noget cheddar dip i bunden af min burger. Og så skal man lige... For satan, så er det klamt. Rune donerer en til det sidste op. Til Benjamins hvad hedder burgeren? Den hedder den perfekte dip burger. Det eneste minus indtil videre er, at jeg har ikke ramt cheese-toppen endnu. Og det glider bare rundt over det hele. Det sagde hun også.